Halli, hallo alle sammen, og velkommen til endnu en ny video her på Dannet Jer-kanalen. Vi har nat med i dag, og rent faktisk er det en video, hvor vi ikke skal prank eller irritere eller forskrække hende. Vi havde samme reaktion. I hvert fald i dag, hvad skal vi så nat? Vi skal bage en kage. Vi skal bage en kage, og det er jo ikke bare en hvilken som helst kage, nat. Hvad er det for en kage? En Minecraft-kage. Vi skal lave en Minecraft-kage! Og ja, til alle jer, som ikke ved, hvordan man laver Minecraft-kage, eller det ved vi jo sådan set heller ikke selv. Men til de jer, som ikke ved, hvordan den ser ud, så ser den sådan her ud. Altså, det her er en Minecraft-kage, og det skal vi altså lave i dag i virkeligheden. Og nat, det er jo egentlig bare at gå ind i et crafting table, og så bare crafte med lidt mælk, lidt hvide, lidt æg og lidt sukker. Er det ikke det? Det er bare en joke. Det er ikke sådan, man gør i virkeligheden. Men i hvert fald, inden vi lige begynder på at bage den her Minecraft-kage i virkeligheden, så for hver subscriber, vi får i hele den her måned, altså oktober måned, der donerer vi altså 1 krone til Ukraines børn, som flygter fra Ukraine lige i øjeblikket, som altså skal gå for hus og hjem. Så hver gang der er en, der subscriber her til kanalen i den her måned her, så støtter man altså med 1 krone. Så hvis man aldrig har subscribet til en kanal før, så er det nu, man. Så er det nu, man skal gøre det simpelthen. Hop ned og subscribe i hvert fald. Så støtter man om det her. Og hvis vi rammer 10.000 subscribers i hele oktober måned, så donerer jeg personligt selv 5.000 kroner ekstra. Så venner, for guds skyld, hop ned og subscribe. Det kunne være så fedt. Og lad os hoppe over til køkkencam. Jeg ved ikke helt, hvad køkkencam er endnu. Vi skal lige sætte kameraet op. Hvor peger du på mig til og siger køkkencam? Det er derovre. Jeg peger bag dig, nat. Der lad os hoppe over til køkkencam. Bam! Så er vi simpelthen hoppet i køkkencam, og Nat, du har fundet sådan en her frem. Hvad skal vi bruge den til? Til at putte ingredienserne i. Ja, vi har købt en masse ting, og det viser Nat lige. Så vi har købt flødeost, og så har vi købt sådan noget rød fondant, og så har vi købt det i hvide også. Og så skal vi bruge smør, og æg, og flormelis, og brun farin, hvedemel. Du er god til det, Nat. Nej, jeg synes ikke virkelig, det er mærkeligt. Nej. Bagpulver, natrum, solsikkeolie, kanel. Nat, hun har glemt en lille ingrediens, og det er simpelthen gulerødder, fordi det her det er altså en gulerødskage, som der ligner en Minecraft-kage. Vi har lige fundet en vægt, og den skal vi altså veje, hvor meget mel der skal i og sådan noget. Vi skal veje farinen nu. Er det farinen nu? Ja. Se, nu står der 0. Okay. Hvor meget skulle der i? Farin. Brun farin. Så kan du bare putte 300 gram der i. Så skal der bare brun farin i, og det er nu. Sådan. Der lidt. Oh, ja, det er fint at komme. Ja, det går nok. I. Sådan. 301. Let's go. Så har jeg fundet sådan en her. Hvad er det? Det er en halv deciliter. Okay, hvad skal der i den? Olie. Er der i den her? Okay. Hvad skal der i den? Olie. Ja, det er godt. Bare lidt lige. Nej. Der er olie ud over det hele. Jeg skulle lige til at sige, pas på. Hvor meget olie skal der i? Der skal 4 af dem her i. 1, 2. Jeg tror, jeg er den mest irriterende at bage kage med. Hvad så nu, Nat? Nu har vi olie og brun farin i. Hvad skal der så ske? Så skal vi piske, så nu kommer der til at blive ret meget larm. Okay. Det er så ikke lige så voldsomt til at starte med. Jeg ved godt, man skulle tro, at jeg havde prøvet det før, men det har jeg altså bare overhovedet ikke. Uh-huh. Jeg tager lige et æg. Hvad? Æg nu? Okay, alle sammen, der kommer æg i nu. Mere æg. Nu er vi oppe på 2 æg. Da, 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 da. 3 æg. Hvor mange æg kan der være i? Hvor mange æg skal der i egentlig? 4 æg. Okay, der skal 4 æg i. 1 æg mere. Det var det 4. æg. Efter en god omgang piskning, så ligner det her noget, som man kunne finde ud på et lokum. Men vi er done. Hvad? Nå, hvad skal vi så nu, Nat? Vi skal have mel. Skal vi have mel i? Ja, vi skal også have de andre ingredienser i. Vi skal have andre ingredienser i. Det kunne jeg slet ikke regne ud. Jeg tager mel og putter i. Nat, hun øver sig stadig på det der med YouTube der. Og nu hælder jeg det op, og så vejer jeg det. Nu hælder jeg det op, og så vejer jeg det. Ja. Hvor meget skal vi have i? 275. 275? Ja. Men hvad skal vi tage nu? Hvad med det? Så skal vi have sådan noget natron. Natron? Og hvad er natron? Det er hævemiddel. Det lyder så besøgt som sådan noget, man finder i fysiologi. Jeg dropper at sige min joke! Natron. Der natron. Skal vi have 1 teske. Det ser meget giftigt ud, det der. Det er sådan noget, man bruger til at hæve. Nå, sådan noget en hævesmag. Et dankort? Er det et dankort? Let's go! Og så putter jeg det i. Nu skal Nat hæve. Eller få det der til at hæve. Og der skal. Hvor meget bagepulver? 1,5 af det her i. 1,5. Vi skal også bruge noget salt. Hvor meget er det, der skal i? 1,5. Tror ikke, der er det? Nej, den skal lige lidt mere op. Du skal se på. Sådan der. Og hvis nogen vil have opskriften på vores Minecraft-kage, så lægger vi den nede i beskrivelsen. Vi sælger opskriften på abonnement 199 kroner per dag, man låner opskriften. Ja, det er bare for sjov, det er gratis. Okay, 1 kanel. 1 kamel. 1 kamel. Skal der mere end 1 i? Ja, der skal 2 i. 2 kanel. Så skal vi bare blande de der ting sammen. Så det eneste, vi mangler nu, det er at skrælle nogle gulerødder. Okay, hvad skal vi så med den her diarréblanding? Sådan der snakker man altså ikke om kage. Ja. Skulle jeg have sagt, at jeg blander det? Nat, hun blander det nu. Ved du, hvorfor det er en god idé at blande sådan noget her? Nej. Det er fordi, så får man ikke bagpulver i den ene side af kagen kun. Oh. Well, that's very smart. Skal vi have noget andet i os? Chili? Nej.
Det er lige ved at gå helt galt, det der. Jeg tror ikke. Lukker igen. Ja. Så er massen klar. Så er massen klar. Så nu har vi det der, og vi har det der. Ja. Nat, hvorfor står du over ved ovnen? Jeg har lige sat den i gang. Okay, så vi forvarmer ovnen. Ja, yeah, fedt. Og så de er der undret over, hvordan man ligesom laver en Minecraft-kage, så er det simpelthen i sådan en her form her. Det bliver super sejt. Den har vi købt i Bilka. Nu skal vi måle gulerødderne. Veje dem faktisk. Veje dem. Vi skal bruge 375 gram gulerødder. Så du kan bare veje. Ja, du skal lige tænde den, ikke? 112. 183. 270. Og så en bedre en. 343! Woohoo! Nej, vi skal bruge mere. Vi kan godt lige gøre sådan. Så bliver vi den nu. 370. Er det ikke fint? Nej, for der er også ender med. Den her er tynd. Sådan. Sådan. Nogle gange så plejer man så bare at gøre det sådan lidt sådan. Okay, lidt hips and hop. Hips and hop. Jo jo, det kender du godt. Men hvad er det nu, ham der han siger i den der julekalender der? Bob, bob. Det er det, man plejer at sige. Nå, bob, bob, ikke? Okay, nå, jamen, så skal vi have skrællet det her. Ej, hvor er det bare hyggeligt, det her. Det var en. Det er da meget hyggeligt, hva'? Det var to. Jamen, mens vi lige venter på de her gulerødder, så kan I da lige hoppe ned og subscribe, hvis I ikke har gjort det. Sådan der, det var fire kartofler. Ej, kartofler? Gulerødder. Gulerødder. Åh oh, nej, Nat er i gang med alt muligt. Hun ikke forklarer, hvad jeg er. Jeg kan jo ikke stå og forklare det. Det kan du da. Hvad laver du? Jeg putter mel i. Nat, hun putter det der over i det der nu. Hvorfor gør du det? Det er ikke særlig nemt, når man står og gør det alene. Nå, jamen jeg vidste ikke, man skulle gøre det jo. Skal alt det der derover? Ja, bare okay. Lidt af gangen. Nu tager vi alt det der derover, bare lidt af gangen. Så nu skal vi have gulerødderne i, siger Nat. Hold da op, der er der mange, hva'? Er du klar, Nat? Nej, vent lige. Vent lige lidt af gangen. Bare lidt af gangen, okay. Nej. Sådan. Så kan Olaf få det her. Olaf! Det er så god, Olaf. Jeg er færdig med det her. Okay, men nu fodrer vi lige Olaf. Her, værsgo, Olaf. Ja, værsgo. Værsgo. Åh, hvor er det lækkert. Spiser han gulerødder? Nej, det gør han ikke. Han er lige vågnet, tror jeg. Godmorgen. Værsgo, Olaf. Lige tilbage, kage. Altså, lige tager den her, og så er lige i gang her. Så er man i gang her. Nå, Nat. Hvad så nu? Er vi done? Ja, men dejen. Okay, dejen er færdig. Så skal vi ikke have den. Vi skal have den ned i formen. Men du skal lige vente. Jeg har lige et lille lifehack, jeg lige skal vise. Okay. Du er den? Nej, det gør jeg ikke. Hvis I kan se her, ikke, så kan man jo ikke få den til at ligge ned i. Vil du så vide, hvad man skal gøre? Nat, hun kruller den sammen og hælder den ind under vandhænden. Dam, dam. Kan man seriøst bare gøre det? Ja. Synes du, det hjælper? Ja, fordi så flapper den jo ikke op. Yes. Tada. Perfekt. Så skal vi have dejen. Deroppe i. Ja. Er vi klar? Er vi klar? 3, 2, 1. Wow. Åh, hvor sejt. Sådan der. Hvad skal vi så nu? Nu sætter jeg den bare ind til kanterne, så den lige bliver firkantet. Yes. Og så i ovnen med den. Ja. Og så vender vi tilbage senere for at se resultatet. Nej. Den er flot, hva'? Så skal lige gå væk. Ja. Du står i vejen, Marker. Det vi skal nu, det er at skære den her kage til, så den bliver 100% firkantet. Og så skal vi altså have en masse af det her ovenpå, så det bliver sådan en Minecraft-kage. Og vi har altså også noget af det her i rød. Så skal vi også have pyntet den med. Og til sidst, så skal vi altså spise den med noget ostesovs-creme. Hvad er det, det hedder? Ostesovs. Mener du? Ja. Nej. Er det ikke det, det hedder? Nej. Ostecreme. Ja. Så skal vi altså spise den med noget ostecreme. Så det bliver super lækkert. Nu skærer vi den altså lige hurtigt til. Nat, vi har haft et mindre uheld. Det er ikke så godt det her. Gæt hvem der gjorde det. Ja, det var dig. Ej, det var Olaf, der havde det. Nå, i hvert fald, vi er i gang med at skære siderne af her. De kommer herover. Og så skal vi simpelthen have det her ovenpå bagefter. Hvad er det, det hedder, David? Fondant. Ja, det skal ovenpå. Se, den er firkantet. Ja, firkantet kage. Så skal vi bare have fondant ovenpå. Og så skal den virkelig ligne en Minecraft-kage. Er vi klar på det? Ja. Så, Nat, er du klar til at smage på kagen? Ja. Nat har altså også lige lavet sådan en her ostesovs. Nej. Ostecreme. Det er det, man spiser normalt til gulerødskage, man putter ovenpå. Du kan godt huske det der. Ja, det har hun altså også lige lavet. Det har vi altså ikke lige filmet. Men det tog 2 minutter at lave, og opskriften, vi skal nok lægge det ned i beskrivelsen også. Ja. Så, vi har simpelthen Minecraft-kage og ostesovs. Du skærer for. Nej, det er dig, fordi du er Minecraft. Nej, inden du skærer, vi skal have en dommel eller andet. Det er lidt vigtigt. 12 seconds later. Sådan, vi er nu tilbage. Vi skulle lige have et thumbnail-billede. Nå, Nat, du skal for. Her. Tror du egentlig, den smager godt? Jeg er jo ikke Minecraft. Jo. Men altså, der er kun én måde at skære en Minecraft-kage på. Hvordan er det? Nej, det vil jeg ikke. Det gør man. Men det gør man faktisk. Man spiser sådan mega aflange. Jamen, det kan jeg ikke. Man spiser sådan du. Jamen, det ved du godt, det jeg ikke kan. Jamen, ved du hvad? Vi tager den over der, og så tager vi halvdelen af. Ja.
Lige præcis. Nå, jamen lad os smage på det. Er vi klar? Skal jeg have først, eller tager du? Jeg tager først. Nøj. Sådan der. Prøv lige at se. Der har vi simpelthen... Den er mega fedt snit, hva'? Er den faktisk god, den her? Så skal vi bare have noget snaskorn på. Taste test. Simpelthen. 3, 2, 1. Ja. Den er god. Det har jeg gjort godt. What, den er god. Mm. Wow. Ja, hva? Ej, det er faktisk helt perfekt med det der ovenpå. Mm. Og det er min egen opskrift. Mm. Og den er overhovedet ikke tør. Det kan være, at der er nogen, der skal til at lave det, der sådan kan tagge dig på Instagram. Mm. Deres egen kage. Hvis der nogen laver det her, så må I gerne tagge mig på Instagram. Ja, det er ikke sådan mega svært. Men jeg tænker, man skal have forældre til at hjælpe en. Ja, det skal man nok. Men Nat, jeg tror simpelthen, at det var alt for den her video her. Så alle jer, der har set med hertil, tusind tak, fordi I har set hele den her video igennem. Det har været en mega fed dag, og vi har simpelthen fået lavet en kage. Tak fordi I så med. Hvis I er nye, så skynd jer at subscribe. En subscriber i oktober måned, det er altså 1 krone til Ukraines børn, der flygter fra deres land. Så ja, altså subscribe til kanalen, så støtter man altså en god sag. Og det kunne også være rimelig sindssygt, hvis vi ramte 100.000 subscribers i 2022. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Hej hej. Hej. Mere.